At miste håret har indtil nu været en uundgåelig følge af at være kræftpatient i kemoterapi. Men sådan behøver det ikke at være længere. Det viser et forsøg med specielle kølehætter på Amtssygehuset i Herlev. Før jul fik Lone Stubkjær Jørgensen konstateret brystkræft. I starten af februar fik hun fjernet det venstre bryst, og i tirsdags fik hun for 4. gang kemoterapi. Der er nogen, der har det værre, og der er også nogen, der har det bedre. Så sjovt er det bestemt ikke. En ting har Lone Jørgensen dog ikke behøvet at bekymre sig om. Hun har ikke mistet håret, som man ellers normalt ser ved den slags patienter. Det er da en rar ting, at når man går forbi et spejl, som man jo gør et par gange i løbet af en dag, at man ikke bliver påmindet om, at man har sygdommen. Man får jo rigeligt at påminde sig i sin dagligdag om, at man har haft denne her sygdom, og nu er i en efterbehandling. Siden august 2002 har man her på Herlev Amtssygehus kølet brystkræftpatienters hovedbund ned, mens de er blevet behandlet med kemoterapi. Det er foregået med computerstyrede kølehætter som den her, og det virker. Temperaturen er på 5+ grader, som er det, der er erfaringsmæssigt fundet ud af, at er nok til at hindre hårtabet. 75% af patienterne, der har været med i forsøget, mistede ikke håret på hovedet efter behandlingen, og det koster ikke mere end sygehuset normalt bruger på parykker. Det her skal ikke stå og falde på økonomien. Det er noget, som hvis resultaterne ellers holder, som det ser ud til for Herlev, så er det noget, som vi også vil arbejde på at blive udbredt i hele landet.